På Sydhavnsskolen fungerer vi som totalrådgiver. Det betyder, at vi har været med fra starten af, og vi vil være med til det øjeblik, skolen er indviet. Det har stillet os i en optimal position til at gøre det, vi gør allerbedst, nemlig at skabe tryghed for bygherren og at sikre, at programmet er overholdt. Det vil sige, at brugerne er tilfredse. Og det er rent faktisk lykkedes os i den her proces. I programmeringsfasen har vi været specielt opmærksomme på at arbejde meget med dialog med brugerne. Vi har fremlagt nogle idéer, fået feedback af dem og bearbejdet dem igen, sådan at vi er kommet frem til den mest hensigtsmæssige løsning ud fra de krav og de ønsker, som brugerne har haft. Vi har haft meget fokus på ikke at lave døde kvadratmeter. Vi har bestræbt os meget på, at der ikke er gangarealer, som kun er gangarealer, men at alle kvadratmeter er aktive. Forstået på den måde, at lige så snart man træder ud af sit klasselokale, så er man i princippet ude i et nyt læringsområde eller et nyt undervisningsfelt. Vi er kommet igennem med, og det er lykkedes, så det gør så, at vi har rigtig mange kvadratmeter til den samme pris, kan man sige. Men man kan sige, at vi har lavet en skole, hvor man har tilgodeset nogle klasselokaler af en størrelse, så man hvis behovet er der, kan foretage en mere traditionel undervisning, men vi har også rig mulighed for at lave en kæmpe variation af forskellige undervisningsformer og gennemføre forskellige læringsstile i huset. Og vi håber meget på, at det personalehold, der kommer ude på Sydhavnsskolen, de vil gå ind i lokalerne med åben pande og så være med til at justere og ændre og forbedre de forhold, de rammer, som vi har sat op. Og det er der sat plads af til, ved at alle klasselokaler ikke er etableret, og der er rig mulighed for at foretage nogle ændringer. Udfordringen at få alle parter til at få ejerskab for projektet og få de intentioner, som vi har haft som arkitekter, ført ud i livet på den måde, som det egentlig er tænkt. Vi står indenfor over for bygherren, at tid og økonomi hænger sammen, og at vi når i mål med det produkt, som bygherren har bestilt. Vi har haft en god dialog. Det har jo været børne- og ungdomsforvaltningen, der ligesom har kommet med deres funktionelle og pædagogiske krav til skolen, og dem har JW så på fortrinlig vis fået transformeret om til denne her ekstremt spændende bygning, som vi får herude. Og så har vi også opgraderet skolen fra almindelig lavenergiklasse 2, som den var udbudt i, til nu, hvor den er i lavenergiklasse 2015, som jo er det højeste krav, som man lige pt. Har i bygningsreglementet. Så vi får en super energirigtig skole derude. Det er der ingen tvivl om.